Hej og velkommen til kanalen. I den her video har jeg tænkt mig, at vi skulle kigge lidt på at øve noget teknik. Ikke hvor jeg viser, hvordan man gør de forskellige tekniske ting, men mere med, hvordan man eventuelt kan øve det hjemmefra, uden at man nødvendigvis tager i skoven. Så hvis du har været på teknikkurser, eller har set alle videoerne på internettet med, hvordan man gør de forskellige ting, og gerne vil øve dig lidt mere i din teknik, så følg med i videoen her. Hvis du kan lide, hvad du ser her i løbet af videoen, vil jeg sætte stor pris på, hvis du vil abonnere på kanalen eller give videoen en stor tommelfinger op. Har du spørgsmål til noget af det, der er i videoen, eller andre ting, så skriv venligst ned i kommentarfeltet, så vil jeg svare hurtigst muligt. Nu skal vi ud og cykle. Peace. En af de fede ting ved at køre ud og lege i byen, det er, at man behøver ikke at have så meget tid. Man kan nemt komme ud og øve lidt teknik på en halv time, alt efter hvor man bor selvfølgelig. Men det er en af de gode ting, hvis man lige har lyst til at cykle, øve lidt teknik. Men man behøver faktisk ikke at tage i skoven for at gøre det. Jeg kører nogle gange op på den lokale skole, fordi der kan man gerne finde en tom parkeringsplads og nogle kantsten og lidt, man kan køre og lege på. Så det prøver vi lige. Så vel ankommen til skolen her. Og det første, jeg ser, som jeg kan bruge her, det er de her parkeringsbås. Dem kan man sagtens bruge til at øve nogle ting på. Så nu prøver jeg lige at rulle lidt og snakke lidt om, hvad man kan øve i sådan nogle parkeringsbås. Parkeringsbåsen her, det er jo reelt bare streger på jorden. Og der kan man, efter min mening, godt lægge og øve noget af sin teknik, sin forhjulsløft. Enten i forbindelse med manuel eller køre på baghjul, så er der masser af mulighed for at køre øve lidt her. Så nu prøver jeg lige lidt. Og så kan man godt lægge og øve sit forhjulsløft. Og der er masser af streger, der markerer op, hvor man kan prøve det her uden det har konsekvens. Og kommer man lidt mere hen, så kan man jo også gøre det, hvor man sidder ned. Lige det der med at få timing i pedalerne. Ligesom når man kører ud på sporet og skal op over en rod for eksempel. Så er der selvfølgelig også, hvis man er lidt mere frisk og kører baghjul, så kan man jo sætte sig nogle mål med at køre først en bås, to bås og tre bås. Så vi prøver lige. Og der er et rigtig godt tip, det er altid en finger på bagbremsen, så man ikke ryger bagover. Hvis man skulle give den lidt for meget gas. Nu går det faktisk meget godt her. Skal jeg tage ned lige om lidt. Og den der. Bum. Og så er der også en masse af mulighed for at øve sin manual. Byg den op lige så stille i parkeringsbåsen. Først siger okay, jeg vil have en halv parkeringsbås. Nu vil jeg have en hel parkeringsbås. Og så ellers bare byg på lige så stille. Og igen med manualen. Husk at have fingeren på bagbremsen, hvis det begynder at gå baglæns. Eller cyklen begynder at gå bagover, så har du fingeren på bagbremsen til at få dig ned igen. Nu vi prøver lige. Det er parkeringsbås. Ganske simpelt, meget effektivt. Og så er der også, man kan øve sin dropteknik, sin timing igen, når man skal ud over. Og det gjorde vi lige der. Og det har heller ikke den store konsekvens. Hvis ikke lige det går godt, og man kan øve det igen og igen og igen, indtil det bare sidder på ryggraden. Så det er bare at køre og gøre det igen og igen, og virkelig mærke timingen. Vil man øve sin bunny hop, så er det jo også muligt at gøre det på en kantsten, uden det har de kæmpe konsekvenser. Så det er lige lidt fart på, og så er man op. Og det er jo også nemt at ligge og køre og prøve igen og igen. Så er der selvfølgelig trapper, man kan begynde at lege lidt med og køre ned af. Hvis man har lyst til det og har mod på det, så er det jo også en fin lille ting at øve sin grundposition og så videre til at komme ned ad dem. Og er man lidt frisk, så kører man også op ad dem, så det prøver vi lige her. Og når man skal køre op ad sådan nogle trapper her, så er det vigtigt, at man løfter sit forhjul og ikke bare kører ind i trapperne.
Du er simpelthen nødt til at løfte forhjulet op over de første, så det er sådan lige, hvis man har mod på det og mener, man kan. Det er ikke bare lige noget, man skal køre ud og gøre. Og så på den skole her, jeg ligger og kører rundt på, der er der sådan en lille bakke herovre. Og den ser ikke ud af meget, men man kan faktisk øve sig i sin bremseteknik. Og måske også øve sig i at bruge sin forbremse, hvis man er kommet dertil i sin kørsel. Og få styr på den, uden det har de store konsekvenser. Så der kan man med fordel køre hen til og se, hvor langsomt man kan komme ned af ved at bruge sin forbremse. Det er ret effektivt. Og mærk, hvor ens bremsepunkt det er henne. Også en god lille øvelse, uden de store konsekvenser, man kan øve herhjemme. Og man kan med garanti også finde nogle større ting at køre ud over, hvis man er lidt frisk. Stille og roligt. Og så er der lidt fri leg. Og det synes jeg egentlig, det er det allervigtigste i det her. Det er, at man kommer ud, hygger sig, leger på nogle ting af, inden for sin egen komfortzone. Så lige nu vil jeg prøve at trille op på den her, så køre baglæns ned og se, om det kan lade sig gøre. Kører lige videre til den anden skole, der er i byen. Der er sådan en lille, hvad kalder man det, kantsten. Der er lidt højere end normalt. Så er jeg kommet ned til den anden skole her i byen, og herovre bagved, der er der sådan en, ja, jeg ved ikke, hvad man skal kalde, en høj kantsten, hvor ungerne de kan sidde på. Den er lige en dobbelt så høj som en almindelig kantsten, måske 3 gange så høj. Og hvis man kan finde alle de her små steder i byen til at lægge og øve sådan noget her på, så bliver det super sjovt. Så nu prøver lige at hoppe lidt op på den og køre lidt bagud på den. Nok grisehop rundt af de for i dag. Nu har jeg været ude i en halv time, 3 kvarter. Og det har været rigtig hyggeligt, rigtig sjovt. Og det er det, man lige kan derhjemmefra. Lige rulle ud, øve sin teknik i en halv time, 3 kvarter. Tilpas det niveau, man nu er på, til de ting, man nu har lyst til at øve, så der er masser af små ting, man kan køre øve. Og mere tid på cyklen, jo mere komfortabel bliver man med den. Jeg håber, I har fået lidt inspiration til, hvordan I kan øve jeres teknik uden at tage skoven og ved at køre en tur i jeres lokalområde. Det er super sjovt og giver en masse til din teknik. Har du børn, så tag dem med. De vil elske det. Skulle du have lyst til at se nogle af de andre videoer, jeg har lavet her på kanalen, så kommer der nogle op på skærmen her lige om lidt. Jeg vil sætte stor pris på, hvis du vil abonnere på kanalen. Og har du nogle kommentarer, så skriv dem endelig nedenfor i kommentarfeltet. Måske vi ses på sporet. Peace.